rainstorm came over me. And I felt my spirit break. I had lost all of my belief, you see, and realized my mistake. But time, through a prayer to me, and all around me. Hej, det er Tanja. Læg en besked efter duttet. Hej. Hej Tanja, det er Mark. Jeg er frygtelig glad i dag, fordi du har været sammen med en anden, har jeg set. Ved du hvad? Det gør ikke noget. Hvis du lige ringer til mig, når du hører den her besked, ikke? Skal vi ikke sige det? Du er fandme kræk! Du er så sød. Den er kraftet med lige så grim som dig. Det kan jeg sagt det. Så ja, jeg løb tør for øl. Jeg troede bare godt, du kunne lide bøf. Du kan ikke komme tilbage. Der er lukket. Der er låst. Tanjamus. Tanjamus. Er det Haribo? Du er bare så dejlig. Tanja. Tanja. Jeg elsker dig. Næste gang du kommer hjem, så har jeg fynset dit håndklæde, så det kryber. Hanne? Ja, det her er så min søn Tanjas storebror Sten. Ja, du ved, søster hun fylder snart 30, og vi er i gang med at planlægge en helt stor fest. Vi tænker på, om alle kommer. Hvad var det? Vent lige et øjeblik, et øjeblik. Der er 37 beskeder. Besked 1. Jo! Kælling! Besked 2. Besked 3. Ja, fuck dig. Besked 15. Du er fandme den største klovn. Besked 23. Der er en ting, jeg aldrig har fortalt, og dine fingre er kraftedeme lige så fede som colaflasker. Besked 36. Du kan bare sætte dig ned, så henter jeg lige noget til os. Og jeg har altså savnet dig her.
Det er så lækkert, når du kommer, for nogle gange så har Mark bare ikke tid. Hvor er blød lige her. Du ved lige, hvad jeg vil have. Og du er dejlig. Du er rigtig dejlig. Ej, hvor er det ærgerligt, at vi ikke kan finde den dildo. Den var lige før, den er meget bedre end Mark. Det passer ikke! Mark? Du er mig utro. Efter alt, hvad jeg har gjort for dig. Det kan godt være, det lyder rigtig dumt det her, men det er slet ikke, som du tror. Tror du, jeg er dum? Hvad er det, der foregår her? Vi gør det kun for sjov. Jamen, hvorfor har du ikke bare sagt det? Hov. Jeg har da fået en besked.